Hej alle I smukke sjæle. Så det vil ikke helt som jeg ville, så derfor laver jeg denne video. Og mærk ind i, hvilken af de 3 bunker, der kalder på dig. Bunke 1, bunke 2 eller bunke 3. Så vil læsningen dukke op om ganske kort tid. Hej alle I smukke, skønne, fantastisk dejlige sjæle derude. Så bliver det tid til at forvente de 3 bunker. Selvom jeg skrev, at det ville være i 3 separate videoer, så kan jeg mærke, at det skal egentlig bare gøres i en lang video her. Fordi der er højst sandsynlige budskaber i alle 3 bunker, som vil kunne resonere derude med nogen af jer. Jeg var sådan lidt nervøs for at skulle lave den her video til jer i dag, fordi jeg har simpelthen fået sådan et udbrud af forkølelsessår på min læbe. Og der kan jeg bare mærke, at der er så meget forfængelighed inde i mig, der virkelig bliver trigget her. Men så var jeg inde og læse om forkølelsessår i Louise Hay's bog Helbred dit liv. Og om bag bogen, der står der en masse sådan metafysiske årsager til forskellige ting, vi oplever her i livet på kroppen. Og forkølelsessår, det handler om vrede. Indestængt vrede, som jeg ikke har turet at slippe helt løs endnu. Og det passer meget godt med nogle af de ting, der sådan sker i mit liv i øjeblikket. Der er noget vrede, der bliver trigget, som jeg er rigtig dygtig til at skubbe ned i maven. Måske nogle af jer kan genkende det derude. Med at skubbe vreden ned i maven, fordi vi må ikke føle vrede. Vi er ikke berettiget til vrede. Og så vil det altså vise sig kropsligt, hvis vi undertrykker nogle følelser her. Så jeg bliver virkelig vist i øjeblikket, at jeg må faktisk gerne være vred. Og jeg må gerne tage fat i følelsen af vrede. Det er okay. Men jeg bliver lidt trigget på min forfængelighed her. Så sådan er det jo. Jeg vil egentlig bare kaste mig ud i kortene, kære venner. De 3 bunker, jeg har foran mig her. 1, 2 og 3. Husk at lytte med intuitionen og hjertet. I vil modtage budskaberne fuldstændig forskelligt, alt afhængig af, hvordan det sådan resonerer til jer. Og bliv endelig hængende. Selvom at du måske har valgt bunke 1, så kan der altså godt gemme sig noget i bunke nummer 3 til dig. Jeg har ikke kigget på kortene endnu. De har ligget pænt med ryggen opad, siden jeg lagde dem ud i fredags. Så jeg er også meget spændt på at se, hvad der gemmer sig her til os. Men nu kaster jeg mig simpelthen bare ud i det, og vi starter med bunke nummer 1, som er denne her. Jeg tror, det er en snifnuk obsidian, men jeg er faktisk lidt i tvivl, hvad det her er for en skønhed af en elefant. Men det er i hvert fald bunke nummer 1, som jeg starter ud med her. Så lad os se, hvad der gemmer sig. Move beyond ancestral patterns, altså ryk dig videre fra gamle mønstre. Og det er lidt sjovt, fordi så kommer nemlig The 5 of Pentacles, som også handler om at skulle flytte sig væk fra noget, at bevæge sig væk fra noget. Så har vi intention, tallet 11, og til sidst ordinariness. Ordinærhed, tror jeg. Jeg ved det ikke. Men i hvert fald. At være en original, får jeg sådan lidt ind. At kunne være dig selv. Helt autentiske dig, som du er. Så ja, de beskeder jeg får ind til dig, bunke nummer 1, det er, at du bliver lige nu bedt om at kigge på nogle mønstre inde i dig, som det er tid til at gå væk fra. Det kan faktisk også, får jeg sådan lidt ind, det kan også være relationer, hvor du godt kan se, at det kører i det samme, og i det samme, og i det samme. Du måske giver for meget for at få lidt tilbage. Der er i hvert fald noget her, hvor din intuition, den knaller sindssygt godt igennem. Men du er
lidt for nervøs til at turde lytte efter din intention her, smukke sjæl. Der er en masse ting, der gemmer sig inde i dig, når du tør at bevæge dig væk fra nogle mønstre, overbevisninger, som du sidder fast i stadigvæk. Der er noget i forhold til at være bange for at blive lukket ude i kulden, hvis du bevæger dig væk fra noget her. Men jeg ser altså også, at du allerede har sendt en intention ud til universet omkring, at du ønsker en forandring for dig selv. At du ønsker... Nu får jeg faktisk en helt anden sidebesked ind. Det er i forhold til arbejde. Nogle af jer mærker måske allerede nu, at det job, du har haft i sindssygt mange år, eller i lang tid i hvert fald, at det giver faktisk ikke rigtig mening for dig længere. Du mangler mere frihed. Du har sendt et ønske ud omkring, at der skal dukke noget nyt op til dig, som giver dig mere frihed. Ordet frihed knalder lige pludselig enormt meget igennem hos mig. Det er det her kort her, der giver mig sådan indikationen af frihed, som du mangler at føle dig fri. Og det kan være, at det her gamle mønster inde i dig, skønneste sjæl, at det er følelsen af at fastholde dig. Det er følelsen af at ikke ture at tage dit nye skridt videre. Og det kan jo eventuelt være at skulle forlade et eller andet. Sige farvel til noget. Fordi inde i dig, der gemmer der sig en hel masse, der trænger til at blive lukket ud her. Det er sjovt, hvordan de viser mig haven her. Og jeg kan næsten ikke lade være med at forbinde det med det, der sådan gemmer sig inde i dig. Det ligner, de danser rundt, de her skønne, feminine afbildninger. I ved, hvad jeg mener. De her fine feminine, jeg kan se her på billedet. Det ligner, de danser rundt i den skønneste, smukkeste have, men du tør faktisk ikke rigtig at vise din have endnu. Men du er i gang. Jeg ser, at du er i gang. Så bliv ved med at være modig. At ture at se noget frygt i øjnene i forhold til at skulle bevæge sig væk fra noget her. Sommerfuglen lægger jeg mærke til. Enhjørningen lægger jeg selvfølgelig mærke til. Tallet 11, tallet 5. Jeg lægger mærke til en slange. Måske nogle af jer har en slange-tatovering. Jeg lægger mærke til et fireben. Måske har du set et fireben for nylig, eller har en tatovering af et fireben. Ja. Umiddelbart var det der var til dig, bunke nummer 1. Jeg håber, at det gav mening. Ja. Tak for dig. Jeg sender dig så meget kærlighed og taknemmelighed. Og vil straks rykke videre til bunke nummer 2, som er denne her. Jade. Jade. Har lyst til, at det skal hedde elefanten her. Bunke nummer 2. Så lad os se, hvad der gemmer sig til dig. Bunke nummer 2. Wow. Okay, wow, bunke nummer 2. Du er i gang med en kæmpe transformation. Lad mig lige vise dig dine kort her. Du får Lord. Du får The Prince of Cups. Knight of Cups. Du får Triggers. Og du får transformation. Og tallet 9 vil måske give mening for dig, fordi tallet 9 står her, og der er gået 9 minutter og 19 sekunder. Så jeg får vist tallet 9. Måske er du et 9-tal i pathway, sådan numerologisk set. Måske er du født den 9. Måske der sket et eller andet her, den 9.
i måned 9. Men du bliver bedt om, smukkeste sjæl, om at tage ansvar for dine egne triggers her. Du er i gang med en større transformation inde i dig i forhold til netop triggers. De ting, der trigger dig. Fordi de ting, der trigger os, de ting, der rører på sig inde i os, det er noget, vi skal have belyst. Det er noget, vi skal have kigget på. Det er noget, vi skal have kigget sådan følelsesmæssigt på, hvorfor trigger det her af mig? Hvorfor bliver jeg vred? Hvorfor bliver jeg ked af det? Hvorfor bliver jeg irriteret? Hvis nogen siger, gør, whatever her. Og jeg ser, at du måske har haft en tendens til at være, forstå mig ret, en lille smule umoden i forhold til dine triggers, at du ikke har taget ansvar for egne triggers her. Men der er også noget sådan den anden vej rundt i forhold til at trigge andre. Jo stærkere du sådan står i dit lys, smukke sjæl, jo mere vil du trigge andre, fordi at de ser lyset i dig og misunder det lys i dig, det autentiske, der er i dig. Du er i gang med virkelig at lære at tage ansvar med autoritet over for dit eget liv. Du vil sgu ikke finde dig i noget her, og heller ikke de her triggers, der dukker op. Dem vil du begynde at kigge på. For jeg ser virkelig den her transformation, der er i gang i dig, i forhold til at se på dine triggers med kærlighed og med forståelse, i stedet for modstand, som vi kan have tendens til. Og måske dukker der rigtig mange triggers op lige i øjeblikket. En masse ting, hvor du tænker, det var da fucking irriterende, eller hvor er han træls, eller hvor er hun irriterende. Og der kan jeg jo faktisk genkende noget fra mig selv her, min vrede, der bliver trigget her, hvor jeg ikke tør at belyse den. Jeg tør ikke at kigge ordentligt på, hvorfor fanden bliver jeg egentlig vred. Ja, undskyld mit franske, men det er jo det, der sker, når man har noget lavt vibrerende vrede i sig, så dukker der altså lidt bandeord op, og alt er godt. Men du bliver virkelig bedt om at kigge på triggers, og her der får jeg ind, det er også triggers fra venner, det er triggers fra familie, det er triggers fra samfundet. Altså sådan virkelig kigge på, hvorfor trigger det dig, og hvad trigger dig. Skriv eventuelt ned de her ting, der sådan gør et eller andet inde i dig, fordi så vil du på den måde sådan kunne trække dig ud i perspektiv, og lettere kunne se sådan meningen, mønstret i det her triggerpunkt. Fordi jeg ser, at du er klar, og jeg ser, at du måske også allerede er i gang med at kigge på de her triggers. Du er allerede i gang med at tage fuldt ansvar for dig selv, for dine egne handlinger, og for dine følelser, og for dine reaktioner. Så bliv ved med det, er egentlig sådan, det der sådan skal igennem her. Bliv ved med at være modig i forhold til dine triggers og din transformation, simpelthen at være modig i forhold til at turde gå ind i dig selv med åben hjerte og forståelse. Fordi mange af vores triggers, de stammer jo sådan helt fra barnsben af. Det er steder, vi ikke er blevet mødt, og hvor vi ikke har kunne sige vores sandhed, eller ytre vrede, eller irritation, eller noget, hvor vi faktisk er blevet lukket ned, og det har så dannet en trigger inde i dig, eventuelt. Hvad lægger jeg mærke til her? Jeg lægger faktisk mærke til vædderen. Måske du vædder i stjernetegn. Og 9-tallet, som jeg sagde før. Så lægger jeg mærke til denne her. Til det her mønster, han har her på sin trøje. Eller sin kappe. Og så lægger jeg mærke til, hedder det ank? Jeg ved det ikke. Men der er et eller andet her i forhold også til måske Egypten, eller det fik jeg i hvert fald lige sådan intuitivt ind, noget med Egypten.
Ja. Fuglen Fønix. Farven lyserød. Ja. Bunke nummer 2. Jeg tror faktisk bare, det var det. Jeg lægger mærke til et bogstav her. P. Det var sjovt. Bogstavet P. Blå øjne. Meget blå. Gennemtrængende blå øjne, lægger jeg mærke til. Ja, skønneste bunke nummer 2. Jeg tror, det var det, der var til dig. Jeg håber, at det gav mening, og at det kunne give dig lidt belysning og lidt oplysning i forhold til noget, du måske skal være opmærksom på. Jeg sender dig så meget taknemmelighed og kærlighed. Så smutter vi videre til bunke nummer 3 her. Og det er denne her. Man kan ikke se det ordentligt, men det er en ametyst elefant. Super, super smuk. Og det er sjovt, at jeg lige har valgt elefanten. Måske er der nogen af jer, der resonerer med elefanten lige i øjeblikket. Men i hvert fald, elefanten, bunke nummer 3. Lad os se, hvad der gemmer sig til dig her. Wow. Spring. See your seeds grow. 7 koppe. 7 of cups. Transform. Wow. Og skyld. Guilt. Okay. Den første besked, jeg fik ind til dig, bunke nummer 3, i forhold til det her med see your seeds grow og 7 of cups, det er, at du har sat en masse i værks for noget tid siden, og nu begynder du faktisk at kunne se, begynder de her ting faktisk at komme til dig. Og det kommer til lige pludselig at skabe et væld af muligheder for dig. Men det kommer også til at skabe, at du er nødt til at sige fra over for noget. Du er nødt til at fravælge noget. Og det kan måske skabe en eller anden form for skyld og skam inde i dig, fordi nu har du jo sat noget i gang her, men er nødt til at sige fra alligevel. Fordi der er andre ting, der skal prioriteres, får jeg ind. Der er andre ting, der er mere vigtige for dig og for din sådan fremadrettede sti her på jorden. Men jeg ser faktisk også i forhold til guilt-kortet her, at der kan ske enormt meget op i det mentale lige i øjeblikket. Måske nogle af jer faktisk oplever lidt sådan dark night of the soul. Sådan en depressiv, forstå mig ret, tilstand. Det kan selvfølgelig også have noget at gøre med det vejr, vi er gået ind i, at tiden er blevet mørkere, og nogle af jer måske har tendens til sådan lidt en vinterdepression. Men jeg ser faktisk også, at i denne her sådan, og det er i gåsetegn vinterdepression, at der er faktisk ved at ske et større shift inde i dig her. Der er ved at blomstre noget inde i dig her. Så jeg lægger mærke til det her øverst. Det tager jeg også som en indikator på, at i denne her tilstand, du måske kan være i, hvor det er en lille smule stresset, eller en lille smule sådan forvirrende, eller mørkt, for den sags skyld, at du faktisk er enormt beskyttet. Du bliver våget over, ligesom, af spirit, af lyset. Og det kan selvfølgelig også indikere, eller betyde, at du selv godt er klar over, at det her, det kun lige er et knips i tiden, at du har det sådan her. Får også noget ind i forhold til drømme. Det kan både være natlige drømme og dagdrømme, eller fremtidsdrømme. At der er noget her, hvor du stadigvæk har ikke en frygt, men det er sådan en form for underliggende urolighed,
som er sat sammen med en usikkerhed og en skyld og skam omkring, at du går efter det, du gerne vil have. I forhold til nattedrømmeriet, der er der noget her i forhold til mareridt, eller om ikke andet, nogle ret ubehagelige, livlige drømme, der får lov til at vise sig i øjeblikket. Læg mærke til de her drømme. Læg mærke til, hvad de har at fortælle dig, smukke sjæl. Fordi når du først får øje på beskeden, så vil det ikke fortsætte. Så vil det stoppe for dig. Og det er sjovt, for jeg lægger mærke til nu her på det her See Your Seeds Grow. Der er den samme slags blomst her. Så det tager jeg virkelig som, at du har virkelig plantet noget her, og du er enormt bange for, kommer det til at lykkes for mig? Er det til mig? Kan jeg finde ud af at have så mange bolde i luften også? Og ja, selvfølgelig kan du det, fordi ellers så havde du ikke sat det i værks. Men der er også nogle ting, du er nødt til at fravælge. Der er nogle ting, du er... selvom at du godt kan have mange bolde i luften, så er du nødt til at fravælge måske nogle af dem. For netop også, tak Spirit, for netop også ikke at komme ind i en decideret stresssituation. For ikke at stresse dig selv for meget, er du faktisk nødt til at lære at sige fra. Det er en del af den transformation, du har gang i nu, fordi du vil hele verden, smukke sjæl. Du vil alt. Jeg kan genkende det fra mig selv, men du er nødt til at lære at sige fra. Jeg lægger mærke til en lille bitte fe her. Sådan en lille babyfe eller et eller andet. Jeg tror ikke, måske kan I godt lige se den der. Sidder der. Jeg lægger mærke til denne her klokke selvfølgelig, som giver mig sådan en association til skønheden og udyret. Og det tager mig så hen til noget andet faktisk. En, der hedder en poet, der hedder N.R. Hart. Hun har lavet rigtig mange digte omkring Beauty and the Beast. Og find eventuelt hende. Måske er der et ekstra lille budskab, der gemmer sig der. Til dig, smukke sjæl. Jeg lægger mærke til det her slot med 3 spir på. Krop, sind og sjæl. Tak, Spirit. Så lægger jeg selvfølgelig mærke til sommerfuglene. Tallet 35. Tallet 7 og tallet 8. Ja, og igen er der et bogstav her, der hedder P, som jeg skulle lægge mærke til. Så måske er der noget derude med bogstavet P, der giver mening for nogle af jer derude. Ja, allerskønneste jer. Jeg håber, at de her læsninger var noget, der kunne bruges, og var noget, der gav mening for jer. Skriv endelig en lille kommentar. Det gør mig altid så glad at vide, hvis jeg har ramt noget her. Og jeg sender dig, bunke 3, og 2 andre bunker også selvfølgelig. En masse lys, en masse kærlighed og en masse taknemmelighed. Og tusind tak for jeres tålmodighed. Og bare ja, tak. Altså bare tak for jer. Og så ses vi lige pludselig. Måske på en live, eller til en healing, eller hvad jeg nu finder på næste gang. Lys, kærlighed, taknemmelighed herfra. Hej.